Bum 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 bum. Ah, 22.000 i profit. Hvad fanden har vi tabt penge? Åh, oh, jeg tror vi købte hus, det er derfor. Ham der knægten der, skal han ikke snart til videre. Hej far. Hej min dreng. Var du ikke rødhård, da du var bitte? Far, jeg har bestyrt mig at tage til storbyen. Jeg er flyttet hjemmefra. Jeg kommer til at savne dig, min dreng. Ej, jeg kommer til at savne dig. Hey, lille mor, har du nogle penge? Hvad er det, du laver? Jeg venter på dig. Hvornår er du færdig? Det tager et stykke tid. Hvad vil du have? Har du tjent penge i dag? Kan du give mig dem? Jeg har nogle penge. 18.900! Hvordan tjener du disse penge? Det er lige meget. Tak skal du have. Fik du de 18.000 af lille mor, mand? Det er aldrig sket i dag i den mands historie. Hvor er min kassebil, mand? Læg lige mærke til penge. 1,3 mil, mine damer og herrer. Det er crazy. Vi skal lige ind til vores to indkræver her. Ellen. Indsamlet for 32, 32, det er et problem, fint, sammen med overskud er 36. Der er bare en leje, tak skal du have, jeg taler med dem. 34, de vil ikke betale, hej. Indsamlet på 43.000, tak skal du have. Gå væk, fuck. Nå, nummer 34 skal vi lige ned og have fingeren i, vi skal... Hvad er det der, det er pap. Hvor er min bil hen? Glas. Hvor er jeg smidt min bil hen? Hvor er min kassebil, man? Hvad fanden er så den her? Hallo? Hvor er min bil? Kan jeg se den på kortet? Kan jeg få et kort? Bilforhandler. Jeg har en bil der. Så har jeg en hest. To dage, og det er bilforhandleren. Der har jeg en blå bil. Det må være... Hvor er min kassebil hen? Er man helt ærlig? Så er den derop. Shotdisk. Hvor fanden er min kassebil hen? Ja, jeg tror den står derop. Nu står jeg her midt i ingenting. For helvede. For helvede. Jeg kan huske sidste gang, jeg stoppede spillet, der lod jeg bilen stå, fordi så skulle jeg i gang der, hvor bilen står. Men nu kan jeg bare ikke huske, hvor det var, jeg skulle i gang her. Det var ikke her. Jeg synes, jeg har købt det hus her. Vi skal lige have den der. 64. Og så har vi købt nummer 6, eller hvad? Ja. Vi skal lige have rengøringspersonal over på nummer 64. Kan vi lige få gjort det? Nummer 64, ja, den gør du bare ren. Yes. Så langt så godt, så kan vi lege den ud bag. Hvor fælen er min kassebil den? Helt ærligt. Der har vi advokaten. Nå, nummer 34, de vil ikke betale. Nu kan vi lige... Det her. Det her. Det er kraftigt. Erik, du skal betale. Jeg kommer for at betale. Jeg har ikke penge. Jeg betaler senere. Giv mig lidt. Nej, slet ikke. Du kommer til at betale husleje. Hvor du? Jeg er tålmodig. Jeg er sovsøger dig. Betale husleje, jeg forlader huset. Jeg giver dig ikke husleje. Hvad vil du have? Tag og tag pengene. Sig, at du er sovsøger. Vi ses i retten. Wow, nu kan vi faktisk bruge vores advokat. Det er første gang, vi skal prøve det. Advokat. Goddag, hvordan har du det? Jeg har det fint, Hvordan har du det? Tak skal du have. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Min klient betaler ikke huslejen, jeg vil sagsøge.
Vi har ikke noget problem lige nu. Ha' en god dag. Tak skal du have. Jamen, jeg vil sagsøge ham, Erik, der. Sådan det. Totalt 300 i sagsomkost. Jamen, det har jeg råd til. Her er 300. Du kan åbne sagen. Jeg har ikke lyst til at... Du får bare... så sender han en mail på et tidspunkt, når han har sagsøgt ham. Fedt, mand. Der er en prik der. Jeg har lige været oppe ved kagen, din bums, mand. Hvor er min bil, han? Velkommen til. Da. Kom på det udslag. Jamen, jeg tager med. Tak skal du have. Så har vi faktisk ikke mere. Filen af bilen, han. Jeg har en bil. Jeg har en hest. Jeg har mig selv. Men hvor fanden er den bil, han? Jamen, så Jolle. Det mener jeg virkelig seriøst. Det her, det er ikke sjovt. Jeg har mistet min kasse. Er min kassebil blevet stjålet? Hvem? Kan du ikke suge? Købte jeg et hus ude på Børlandet? Ude på Børlandet? Nej, vil du sælge dit hus? Nej, det var bare lejt ud. Faktisk vil jeg købe mange hus nu, den her serie her. Jeg tror, jeg har ejer ikke nogen 6-7 stykker nu. Hvad når jeg kommer ud til det område der, det gør sådan der. Hvor var jeg købt hus hjemme? Det kan huske. Det var herne. Var ikke det? Det var ikke. Ej, jeg ved ikke hus hernede egentlig. Det er nummer 68, det er ikke vores. Jeg ved ikke, hvor det er. Jamen for helvede, det var jeg lige skulle undersøge, det er i gang med at optage her. 36 30 39 32. Jamen hvor er det, jeg har gjort en kassebil, helt ærligt. Fanden er min kassebil, han? Den bliver da irriterende, der. Den er ikke her noget andet. Nej. Hvorfor står der møbelarm? Det gør bare. Det er bare sådan noget, de kan. Jeg vil, ja. Der er altså lidt en brok med de møbler, de spiller. Du vil jo også bare lege ud. Det gider vi ikke. Vi vil køb. Vil du sende? Nej, det vil du ikke. Vi har lige det her hus, som vi skal have sat til udlægning. 10,5, siger den. Så siger vi 11.000 lige ud. Det var billigt. Og så har vi den til leje. Nå, jamen, så når vi ikke så meget mere af det. Hvad fanden er min bil, han? Helt ærligt. Vi skal lige hjem på kontoret, så vi lige kan få lagt det hus derude, og så bliver vi bare bonge en husleje på det. Klokken lige hjem og syv om aftenen. Kontor. Tog jeg kontoret, eller tog jeg ejer to kontor? Det var da lige godt. Hvad fanden er min bil, han? Jeg har den der. Det var sandt. Jeg var stadig inden i Los Mechanica. Jeg er glad for at se dig, men jeg er rigtig glad for at se dig. Jeg vil gerne have 5 dage. Jamen det er fint. Er det ikke dig, der ikke kan betale? Sådan lidt om en budget, så er det fint nok. Jeg er fandme på den. Jeg vil lige tilbage, når jeg har fundet min bil. Og så må jeg købe den nu. Jeg har brugt en hel dag på at lede efter min bil. Og helt seriøst, den er ikke. Jeg kan klart heller ikke finde den. Den er ikke.
Vi skal over kulden. Vi er samlet op nu. Hej. Hej, André. Jeg er indsamlet for uge. Ja. Uden problemer, der var nummer 64. Hvad er det, der sker, fordi ikke du kan tale, mand? Nummer 64, det er den, jeg lige har leget ud. Ja, det er en lille smule racistisk, det her spiller her. Fordi at, ikke for at sige noget, men jeg synes, det er den, der er mørk i huden, der døjer mest med over. Prøv at høre, de der buer, der er på, det plejer det ikke. Og det er måske til, når man skal ud af... Det er fint, at komme op til tjenen, at jeg har mistet min bil. Det tror jeg, ja. Okay, man skriver, hej, I tabte sagen, lejeren flytter ud, men kan ikke betale, kan ikke sende nogen penge, det kan være. Fedt, mand, så har vi to hus nu. Sådan der ikke... okay, det går dårligt i ejendomsmalerforretten lige nu. Vi skal lige have gjort noget rent her. Du skal... Hvis du gør den der ren... Har vi ikke en ejendomsskole mere, så kan du gøre den der ren. Sådan. Og hus nummer 6, den er slet ikke beskidt. Den skal vi have møbleret. Vi skal smide møbel ind i nummer 6, skal vi ikke det? Hvor fanden er nummer 6 sådan? Jeg synes, det var egentlig så et bitte hjørne. Jeg glemmer, at jeg har mistet min bil, mand. Var det ikke nummer 5, det der? Nummer 6, det der? Ja, det er vores hus. Ja, og der ser 20 møbler ind. Fedt. 20 møbler. Det kan vi ned efter. Det kommer dagen til at gå med. Jeg fatter ikke den bil. Hvordan er den? Eller kan spillet kun kopiere, man har en bil? Kopiere. Er den så smider den sidste bil væk, eller den tilfældige bil væk bagefter? Ej, vel? Det fatter jeg ikke. Nå. Hej Lærke, så er jeg tilbage igen. Jeg vil gerne købe nye møbler. Vi skal have en seng. Ja, det skal bare være dyr. Så skal vi have et bord. Ja, det skal være det der luksusbord der, det ser så godt ud. Så skal vi have... skal nok have noget stuhl. Det skal lige mig, vi tager... Så den der, så skal jeg have to af. Bord, stol, seng. Så skal vi have noget køkken. Skal vi ikke det? Vi skal have et komfur. Vi skal have et køleskaft. Vi skal have en computer. Så skal vi tage en bærbar. Den tror jeg vi har rigeligt af. Vaskemaskine. Kaffemaskine. Det kører også godt. Klædeskab. Ja, ja. Hvad skal vi så have? Skal vi have et klaver? Vi kan godt tage et klaver, ja. Så skal vi over i nogle møbler. Så skal vi da i hvert fald have en spag. Så skal vi have sådan en carport der. Vi ser lige, hvad det render op i ham. Hvorfor kan jeg ikke... Er det en falske bil, jeg har købt? Kan jeg kun have dyr her i, eller hvad? Men det... Det går kraften ikke ret godt, det her. Hvor blev den i sofaen? Men hvad fanden det er, jeg købte her? Jamen for helvede!
Jeg fejrer aldrig ved at vælge, at det er hus der. En ting er sikkert, vi skal lige ind og sætte dem her til salg. Til leje. 10.600. Nej, det var 16.000, 10.600. Ja, så sætter vi til leje der. Og nu tager vi den der. Nu tager vi bare 1850 for. Det var dyrt. Så er 1800. Så ligegyldigt hus det her, det er så til 1500. Jeg vil sige en gang, hvad er 1300? Det var da fuldstændig ligegyldigt hus der. Hvorfor har jeg købt sådan en skrædebil, der er kun kan være dyr i? Nej, vi skal nok bruge den. Jeg har planer om at købe bundegården. Skal vi lige ned og se, om vi kan få lejt et par hus derude først. Så kan vi rode med de møbler, der er derefter. Jo, mand. Ja, det er jeg ked af. 4 dage, ja tak. Det var måske, men jeg accepterer det. Det er fint. Nej. Plastik. Metallus. Det er forkert. Jeg er glad for at se det. Jeg er rigtig glad for det. Jeg vil gerne lege hus i 10 dage, men det er fint. Hvad snakker du om? Det er så meget billigt i hus der forvejen. Op. 1300 kroner, det er den ikke engang give. Okay. Så vi har en profit, om han skulle lige vente ham. Nå, hvad siger du, mand? Jeg er lidt travlt, men det har jeg også. 10 dage, jamen det er fint. Nej. Afvis. Du spildte din tid med Japan. Så er der i avisen med. Teoriforsøg i naboet. Okay, panik. Jamen det skal jeg love for, det er ikke bare forsøg, min bil den er væk. Jeg brugte min bil til at køre ting væk, min. 100. Det er huset helt billigt, ja. Jamen det er godt. Og der er en kål ud, der smadrer min Raptor her. Det er mange møbler, der kan være i den. Der kunne være 15 i den anden. Åh, nu kom politiet, så skal man have på. Der kan være 45 den her, mand. Okay. Den er så stor. 45, mand. Det er du. Det er faktisk til et helt stort hus. Nice. Jo, det klipper jeg. Det skal altid hænge der ved luften. Jeg har ikke nogen sofa her. Komfur, køleskab, sofa har vi. Jo, Jonna. Nej, du har stadig Lærke, det er rigtigt. Undskyld, Lærke. En divaneser, har du sådan en? En divaneser. Vi snakker herovre i relaxafdelingen her. Lægenstolen. Lige hvorfor sofa under lægenstol, det ved jeg ikke, men det skal jeg heller ikke at blande mig i. Se, det har vi. Fedeskaberne. Det er godt nok til de hus. Mange inventarer, halløj, så har vi. Du kan have 20 det, ikke? Vi har 13.
og proppe noget mere ind. Bare for hyggens skyld. Jamen, du slipper ikke for mig lige nu, Lærke. Jeg skal lige have lidt mere. Jamen, sådan er det med sådan en som mig. Så skal vi have en Bornholmer. Så skal vi have en skik. Hvad skal vi have? Hvad så med TV? Jeg ved lige, hvorfor den der, den er mega dyr, den der. Det kan vi lige prøve at se, om man kan få mere ud af det. Og sådan en der også. Den der en stjernekikker der, det bliver skidt for. Det er jævlig god fornøjelse. Lad os også få at se. Hvor vores... Men de dyre ting, de hænger op i luften. Det kan jeg godt forstå. Så kommer man ikke til at gå ind i dem. Det fjerner. Det fjerner. Med 45 ting er nu alt, så jeg tror faktisk, at jeg kunne være mindre af dem, fordi de lavede mindre i forhold til den der... Tuk-tuk, der er på Evo. Det er fint, så har vi hele... den drejer ikke ret godt, den her rap derovre. Så har vi hele byen for os selv her. Vi har ikke fået en hund. Jeg har set, man kan kæle for de hunde der, så bliver de ens venner, og så kan man tage dem med ind. Det skal vi også lige prøve den her episode her. Lad os da bare prøve at komme i gang med at smide noget ind i hus. Det er sådan 1500 der nu, som max, så 1900. Ja, det er godt. Det får vi da varme på. Det bliver meget mere værd, det her hus. Bare vent og se, kære venner. Vi kommer til at tage en 7.500-8.000 kroner i hvert fald. Bare vent og se. Det tror jeg på. Det er ikke urealistisk. Så har jeg jo stuen her. Dejlig klaver der, hvis man er lidt musikalisk. Nu skal vi have en. Den kan vist lige nok til stå op af her. Arkitekt, han er i gang. Arkitektis. Og fanden kan... Hvad skal skinner ikke stå der? Det er rigtig godt, at de op mås opvejelse, når man kører natten der. Det skal vi gøre. Så har vi en libanese mere her. Så er der en, den kan jeg stå her. Det er et tosset godt sted. 4.200 som maximumsis. Det er skide godt der. Sådan. Så prøv at tage det gamle fjernsyn der. Det der. Det her, det er det, som ungdommen nok ikke kender, men det er det, vi i gamle dage ikke kaldte for et kubkast. En kubkast. Kan du lige nøje stå der? Ja, ja. Nu kan jeg den 500 kroner, så jeg kan ikke gøre det i måneden. Den kan jeg faktisk udfylde. Så har vi Bornholmer. Nu skal jeg lige have vendt om. Det kan de nok ikke sådan skide meget mindre. Var der? Han købte billige viser, men de knækker af. Det er bare en detalje. En lille bitte detalje. Stuhl 16 enheder har vi nu. Der er noget med møblerne, der tæller for dobbelt her i det her spil her, har jeg efterhånden. Fornina. 5.000, 8.000, jeg bruger det sgu nok ikke op på, men man har lov at hovede det. 18 enheder nu. 19. Så er spørgsmålet, hvad finder 18, der giver bedst, om det er den der, eller om det er kigger den. Det er godt nok. 6.000. Ja. Nu skal jeg have billedet for hele hule.
måneder. Det er rent arbejde, det er gang i her. Det er sort arbejde. Sådan, og vi sætter dem til 7100, det kan vi godt. Vi vil ikke sætte, vi vil lege. 7100, det kan du ikke bære. Det kan heller ikke bære. Det skal den kunne være. Jamen så må vi hjem. Og jeg falder stadig hat og briller af, hvor min bil er henne. Men det kan jeg snakke om også i episoden, uden at vi bliver klog på det. Og det er nok ikke meningen. Men nu har vi tre biler. Jeg har også en til at køre dyr i. Så er jeg over forhandleren, det kan jeg lige forhindre. På det sidste billede, jeg lavede til forside, det holdt bilen herude foran. Så filen den er blevet af, det ved jeg ikke. Jeg får lige hentet en anden bil, kører hjem, og så hopper jeg ind og sover, og så ses vi næste dag. Så blev det en ny dag. Vi har fået nogle mails, og det er så tænkt mig. Der er noget regne for din bolig, der er den tog, en ny bil hos forhandleren. Den der, den er aktiv nu. Vi har jo sat den til leje. Skal vi tage bilen med over på kontoret? Og der står en ny leje der. Hej med dig, Nana. Nana, Nana. Hvordan kan jeg hjælpe dig 11 dage? Ja, tak. Kan vi lave en aftale om? Nej, det kan vi ikke, men vi kan lave en aftale om det, der er 62,50. Det højeste jeg giver, nej, jamen så afvis. God dag, jamen lige måden af mig. Det er ikke her, Nana, men det er ikke altid, man kan ramme hinanden, som man siger. Altså der, fredag. Jeg vil gerne 18 dage, så den fredag. Desværre er det beløb over mit budget, men det kan jeg desværre ikke hjælpe dig med fredag. Jeg har en fornemmelse af, at hvis man laver huslejen jævn billig, så så kan man leje dem ud i lang tid. Nå, vi skal ind til jer. Jeg siger, Erik, du skal gerne have husleje for 5, det har du ikke. Hus 64. Vi skal over til hus 64, den snød også i går. Hus 64, den skal vi så over til. 14 dage vil den anden gerne. Der har lige været den anden ind i den. Den har det altså billigt. Giv mig noget ind over her. Værsgo. Skal vi grine af mig? Bits, det kører jeg da kraftigt med. 64, vi skal over sådan nummer 64 ud. Den er ikke længere. Men det har været, der er også kun problemer, de åndssvage lejer der. Jeg har lige lidt travlt her. Jeg har altså lige en forretning, der skal ordnes. Jeg overvejer lidt, om vi skal have flere hus, men omvendt så nummer 64. Åh, det er helt ude i en anden by. Hvad for hunde der? Hej Bo. Godt Bo. Sten, det er det lidt, det er lidt. Her er huslejen, tak for det Sten. Der må der være, er det ikke et hus, vi ikke har leje ud, eller hvad er det? Vi har 12 hus. 3 dage. 15, 3 dage, 3 dage til at aflevere huset, okay. 3 dage, 6 dage til at aflevere huset. 3, så vi har lejet 3, 4. 4 hus. Har vi lejet. Og vi har ejer 8 huse. Jeg er rigtig træt, at jeg skal helt ud til den by der. Det går resten af dagen, mand. Ja, men du er god til det. Er du dig, der holder regn igen, mand? Den er nummer 64, jeg mener faktisk, det er rimelig højt beløb. Jeg er ikke med at gå ind.
Det er lige meget, hvad vej vi kører. Vi kan prøve at køre den vej her, så ser vi lige, om vi rammer vores bil på vej ud her. Kig efter sådan en tuk-tuk på Jebo. Holder den herude ved motellet. Og på motellet, så vi slet ikke kigge på det her. Det var, vi skulle der. Der er nok med at være annoncer, og nogle ring, der skal betales, og nogle penge, der skal hentes hjem, og lidt andet. Ikke den kører ikke ret hurtigt, den her Raptor her, men tænker jeg, så kan der danerne hjemme være noget meget ind. 45, mand, den kan kun være 15. Det helt store hus, det mener, det er 45 enheder, der kan være. Lige prøve at se, om vi kan holde styr på den her. Nej, det er jo ikke så godt med dig. Hvorfor? Jeg tror kraftigt, at det spil her det er racistisk, men det er altid dem, der mørke hud, der ikke betaler. Det er ikke i orden, der er ikke. Nej, slet ikke. Du kommer til at betale huslejen. Hvor våger du? Jeg kan ikke betale huslejen. Jeg giver dig penge senere. Hvad er tumuligt? Jeg sagsøger dig. Betale huslejen af flot hus. Jeg giver dig ikke huslejen. Hvad kan jeg gøre? Tøv at tage penge. Sig, at du sagsøger. Vi ses i retten. For helst skal jeg ned til advokaten igen, mand. 45.000. Vil du købe lejerettigheden til et hus? 45.000. Nej, det vil jeg ikke. Jeg kan ikke købe dit hus. Men det var mere, der var sætte jeres hus. Nu har vi lige været derude, så kan vi skal lige rave og spørge. Vi kan bare lege det ud. Vil du også bare lege det ud? Du vil også bare lege det ud. Jamen, så siger jeg, fuck dig. Så skal vi ned i byen en gang til. Det er så altså det, der tjener ved at have hus herude, det er, at frem tilbage, det er cirka lige langt. Men kunne man så bare have en bil til stående ud, så kan man bare tage bussen, og så tage bussen ud, så kører jeg rundt med en bil herude. Men det er jo ikke meget, hvis at biler lige bliver stjålet hele tiden, det her omsvaret spil her. Der er 20 stjålet min bil. Hvad fatter det ikke? Nej, vi skal ned til avokatten. Det er en lille avokat. En avokado. Sikke et sving, vi tog der. Den taber dig også bare til punkt og prikke den der sag der. Hvorfor er jeg egentlig så bange for det træ der? Der er jo ikke nogen kollision på træ. Nå. Det var Siemens. Pas på hund. Ja. Her. Spørgsmålstegn. Jeg har det fint. Jamen det har jeg også. Tak skal du have. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Jamen jeg har stadig en klient. Min klient betaler i huslejen i samfundet. Ja. Arlan. Det koster 300, ja, det er forstået. Åbent sagen. Men du må også have en rigtig god dag. Jeg har spørgsmålstegn. Nå, hvad siger du, Brofast? 190.000. Jeg kan købe dit hus, ja. Vil du købe mit hus for 190.000? Ja, tak. Jeg skal ikke bare købe det. Det er dyrere, end jeg troede. Det er for højt. God dag. Det er en aftale, jeg købte. Det er dyrere, end jeg tror. Jeg vil give 175.000. Ladies and gentlemen. Vi har lige købt et gigahus. Et. Jeg siger jer, et gigahus. Der kan være 80 møbler herinde i. Det var da en vanvittig pris, det der. Nå, jamen, vi skal ned og fylde kassebilen op med. Jeg er god, så vi skal lige have fat i nogle ringens kroner. Vi skal også lige have gang i det her. Annonce. Indkomst. Der. Første lige 25.000. Der. Det var ringens kroner, vi skal have fat i. Vi tager lige... Josefine. Vi tager lige hende her. Og det der hus, der er rent. Ja, tak. Det var vanvittigt, det der. Det var da decideret vandet.
Jeg lige sad og snakke om, at jeg synes, at vi har nok hus. Men der er selvfølgelig nogen, der render ud her næste par dage. Der er nogen, vi skal holde tilbage til ejeren. Så nu ejer vi 9 hus, og det er rigtigt, det er rigtigt. Og måske ejer 10 hus, så har en gennemsnit leje på, 10.000. En gennemsnit leje, siger jeg. Det kunne vi se godt her. Det var bare lige lidt rart her. Okay, det her. Jeg skal lige have noget se. Jeg skal have 2 her. Det er købt så meget, at det hele det hænger bare op i luften. Bord. Stol. Bag. Ingen køj, det gør vi selv ikke nok rart af. Så skal vi have den overdæk en, og vi skal have bålsted, og vi skal have vildmarksbad, og vi skal have carport. Vi skal have sådan en hængekøj en her. Nej, lad os komme ud og se, hvad vi har. Jeg tror, vi har rigeligt herude. Det var fint, hvis vi lige kunne få nogen til at hjælpe med at pakke bilen også. Åh, oh, hvor dejligt. Hold da kæft, at vi købte her, mand. Men det er helt sikkert IKEA-møbler. Eller det er altså, når vi prøver det ind i bilen. Så er det IKEA-møbler. Kan vi lige møbe på 100.000 der næsten? Det var en underskudsforretning da. Vi har også afsøgt det en anden måde, at vi får de penge. Ja, vi beder med, at vi ikke får de penge ud fra ham. Han ryger ud i huset, han stikker halen med ben, han siger, Møgen, jeg er fløjen, kan I have godt i papegøjen, eller hvad hedder sådan noget, og så skal vi til at gøre det hus rent også, og det drømmer ikke om, hvor besværligt det er, at der er ingen smil nogle dage. Men det er simpelthen vigtigt. Men kan vi nå at købe bundegården den her i to? Der er 40 minutter inde i spillet, cirka. Den her, den får vi lejet ud i morgen. Nu møblerer vi den lige, smider møbler ind i huset. Vi tager bare de møbler, vi har her. Jeg tror godt, der går flere møbler ind i huset, men nu tager vi det her, vi har her. Så nøjes vi med det, for jeg tror alligevel, at vi kommer op på en relativt god pris på huset. Der kan godt nok være nogle ting i den her Jeep her, han har sagt. 31 har den nu. Har du lukket, eller? Nej, det har du ikke. Hvad med jer? Og det er fordi, jeg havde åbent døren der, så lukker han nok sådan lige nogle af de store kunder, jeg er ude for. Var sådan en sofa, der vi købt? Hvad fanden kan vi ellers købe? Klædeskab har han, ikke det? Sådan en lysestage der. Også en masse det. Det her på blomster. Mangler mere ud til en parasol. Det er måske en meget god idé. Havebord, det har vi ikke meget. God havestole. Nej. Den ting har vi, så har vi en hæk, vi har et træ, vi har noget. Vi har ikke sådan nogle blomster her, det kan vi da bare lige på.
på det. Så ser vi, hvad den går. Så ser vi, hvad den skete for. Det kom lang tid. Det kom til lang tid for at smide det ind i huset der. Spørgsmålet er, om jeg ikke bare skal prøve at gøre det, og så sparer jeg lidt for det, vi har set efterhånden utallige gange, og smidt møbel i hus. Og så lad os få købt en bundegård i morgen, når jeg lige snakker flight i huset, hvad det ligger her nu. Jeg har sådan set hængt op i luften. Lyssystem. Jeg tror, vi fik den her. Hvad ligger der herovre? Der ligger kraftigt i stol. Jeg synes ikke, det er ret pænt nu, når de afleverer det. Sådan. Vi ses i morgen tidlig. Så har jeg fået smidt de møbler ind i det hus der, og få sat annoncen op. Hvad var for hus? Nu må jeg huske det. Vi skal til højre her, og så er det der nu 5. Ja. Så det går jeg i krig med. Og så ses vi lige op snart. Så stod op til en ny dag, og vi lavede 105.000 i minus i går. Men jeg fik mit møbler ind i huset. Og også få sat den på boligmarked, hvad vi så kalde det. Og plastik. Og det er nok vores dyreste hus. Den er sat til 21.000. Og det ser ud til, at det godt kunne bære. Nu fik jeg smadret bil. Jeg indsamlet husleje for 1.245. Tak skal du have. 600.000. Jeg synes ikke, det er sådan en voldsom husleje. Vi får lige for tiden 44.000. Nej. 21.000 er det sat til. Hej, se på mig. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg vil gerne lege hus i 27 dage, så jeg håber jeg bare, at du tager et. Hvad fanden snakker du om? 18.300. Det er faktisk op mange dage. Jeg kan give en lille rabat. Vi kan sige 19.500. Eller lidt ved med at smadre ind i min bil. Jeg er ved at blive vred. Ulalala, tulla, palala. Jeg ved ikke, hvad det skal blive. Vi tager den næste. Jamen da, jeg er glad for at se dig. Jeg er også glad for at se dig. Jeg vil gerne 26 dage. Hvad nu slår 21.000? Kan vi lave en aftale om 16.100? Det kan vi ikke, men vi kan lave en aftale om 19.500. Og så er det. Så hvis jeg giver 16.000, så ja, men det er desværre for lidt. God dag til dig. Maria, vil du være politimester? Hvis du giver dig hvad med at køre min bil, det gør. Så skal jeg nok være med at rykke skilt af dig. Lige satan. Er du ligesom ham, eller hvad? Ja, du er bare køre i mig. Jo. Hvad så bedste? Skal du have nogle børnebørn på besøg af dig? I 24 dage. Ja, vi kan snakke om, at jeg er med gøtterne. Bare god dag. Bare skål. Skød langt væk fra mit synsfelt. Hvorfor skal det være så mørkt derinde? Man kan jo ikke se det. Hva? Helt ærligt. De er ikke betalt skidt. Øj, jeg er sulten. Skal vi have noget spis? Det er derfor, jeg ikke er så god til at forhandle det, fordi jeg er mega sulten. Så fungerer hjernen ikke nu, når man ikke har fået noget spist. Det er så vigtigt. Og være easy this. Så lige noget til en søde tand, så man også er venlig. Jo, mester. Frankrig. Jeg har lidt travlt, men det har jeg også. Jeg synes, det er okay, Frank. Lad os finde en god pris. Fantastisk leje. Det hus med det samme. Kan du skynde lidt? Jamen, selvfølgelig, Frank. Værsgo. Alt held og lykke sig, eller hvad man siger. Ladies and gentlemen, vi skal ned og bruge 1 million, fordi det var det bundegård, man kost, var ikke det? Bundegården, den koster 1 million dollars. Det er kraftigt lige her. Bundegård, bunde Escalamentos. Hvad sagde vores advokat egentlig? Har vi vundt den sag der ude nummer 64 eller?
I dag er det dagen for lagerkrisen. Om for helvede, vi skal over til lagerkrisen. Det er fordi i lagerkrisen, der er den eneste måde at vinde alle de der specielle genstande på. Og jeg har vundet 2-3 stykker nu. Nu skal vi, vi skal over og vunde til sidst. Det giver ikke mening at købe. Vi gider ikke have møbler. Vi skal bare have de der genstande der. Så ja, vi skal over byen. Jeg skal ikke bare lige gøre det selv. Jeg byder på jeg vinder helt lort. I pludselig ikke var bange. Jeg byder på helt lort, og jeg vinder alle sammen. Kost hvad det koster. Vel. Vi ses lige nu. Jeg er forvirret. Jeg er meget forvirret. Hallo knæk, følg den her op. Fordi at jeg tror ikke, jeg fik lov til at byde på to af dem. Så er den med kraften med i bilen. Nu får han det tankdæk, så det sidder sgu da derovre. Hold da. Så har jeg egentlig ikke fik. Ja, men vi får alle sammen, tror jeg. Møbel. Nå. Det er bare selv til lort, jeg gider ikke gennem på. Jeg sælger bare helt skidt, når jeg kommer altså. Vi skal over til bundemanden. Bundemanden har en gård. Og hans kone har nogle smukke lår. Hey farmer, hvad laver du? Hvad kan en gammel mand gøre for dig? Ejer du gården? Anna la putta palita brudusa. Kala polula, ja, jeg vil gerne købe, yes. Og så kører bunden. Så har jeg kraft det, man går. Og det er nummer 60. Vi kan lege det her ud, garanteret. Vi kører for et år i. Det er mand til det hus, vi har. Hvad med lagen? Man kan komme ind, så kan man garantere det i heste af den her. Hvad kan man? Halm. Halmloft. Fedt man, luk. Der er vindmølle. Jeg er helt forvirret. Det er helt forvirret. To dage tilbage. Den der, det er 2 dage og 2 dage til, jamen det er bare væk med den. 3 dage, det var sej. 2 dage, 3-5 dage til, at ejeren skal have. Jamen vi prøver at se, om vi kan lege ud. Men vi kan ikke gøre det her store. Og 8 dage, den kører faktisk ud. I sender af sig selv 5 dage og 8 dage. Okay. Så vi har 1, vi har 2, vi har 3, vi har 4. Vi har 5, vi har 6, vi har 7. 8 hus, ejer vi selv. Vores problem det er faktisk, at vi kan ikke nå at skrabe alle huslejen ind på en dag, så vi skal faktisk op til byen og finde en, der hjælper os med at slæbe huslejen ind. Og der er faktisk en, der har 3 dage til uge. Så må vi lige lege med bundegård her om morgenen. Der er ikke nok at være. Vi har 10 minutter tilbage i videoen. 10 minutter tilbage i bilen. Hvis I ikke har like, så må I mig og Jan gøre. Det kan være nice. Så når vi lige får styr på bundegården, så kan vi måske købe et par hus mere her på et tidspunkt. Hallo!
Altså, hej smukke. Hej med dig smukke, sikke en dejlig dag, ikke? Jo, ikke dårligt. Tak skal du have, vi ses. Hej med dig. God eftermiddag, Flamin. Hvor skal du hen? Hvad sker der i byen? Hvor skal du hen? Det kommer ikke dig ved. Nej, det gør jeg ikke. Okay, jeg har travlt. God dag. God. Ja. Hvem er dig? Hvad hedder du? Albert. Jeg leder efter en, der kan hjælpe mig. Jeg accepterer, at jeg kan indsamle 7 husleje for dig hver dag. 607 husleje om dagen. Og ham den anden kunne tage 5. Det er 12. Så kan vi faktisk fyre ind den anden. Det er en aftale, vi ser på min kontor i morgen. Alberta, hun kan straks suge fra arbejde, det lover jeg for. Vi kommer til at tjene så mange money i morgen. Sig mig gerne den der bundegård, kan vi ikke lege den ud? Vi har stuehus oppe på bundegården, kan vi, hvad skal man det? Kunne der være møbel derinde egentlig? Det så jeg slet ikke efter. Og der er selvfølgelig farmskills. Der er farmskills, der er farmskills. Hvor vi ser det, mand? Det ser vi her. Gårdens færdigheder. Byens færdigheder. Okay, høns. Vi kan plante. Vi kan høns, vi kan have får. Vi kan have geer. Du kan købe hos dyrehandel. Du kan få mælk og æg ved at få dyren. Fedt, fedt, fedt. Vi kan græsker, vandmelon, tissekål, udvide gårdens areal. Man kan ikke lege det stuehus herude. Man kan ikke lege i stuehuset. Helt lege det. Har jeg brugt 1 million på det her, undtagen at... For jeg har plantekasser hjemme i baghaven, tror jeg. Jeg vil lige spørge mig efter, hvorfor jeg har det, men det har jeg. Jeg har slet ikke fået en hund. Men for helvede. Frø. Nu kan jeg komme frø i. Hvordan løser jeg det der op? Det gør jeg nok. Jeg kan lave tomatus. Her, der kan vi... lave en guk. Så har mig og lille mor lige vores egen køkkenhave her. Sejt. Har du set, at jeg købte din køkkenhave til dig? Sådan. Ja, jamen går du bare i bad, så går jeg op og ligger mig. Ja, går op og ligger mig. Så skal vi lige over efter forten, den er over på bundegården. Det bliver stort det her. Vi er simpelthen på minus 900 og jeg er indbrud i nummer 64. Det er fucking nummer 64. Det er 64. 60 i 69. Det er... jeg kan ikke... Der er sådan. Nummer 64. 34. Nej, se. Det er for sent. Jeg ved ikke, hvor 64 er. Kan man se det på mappet? Kan man se indbrud? Nej, man kan ikke se husnummer. Man kan ikke se indbrudstiven på mappet, kan man det? Vores hus er ikke leje. Man kan være indbrud i nummer 64. Det gør helt alt det her. Du har teori, at dit hjem, dine møbler er muligvis bestjålet om 34, men det er fed viden. I tabt sagen, lejren flyttet ud, men kan ikke betale, at det er fedt. Det er bare så fedt. Så vi har nummer 64. Og den er bare møgbeskidt. Vi skal have ringet os på smag. Jamen du godeste, jeg... De ruinerer mig snart.
Om for helvede. Nummer 64, det var helt ude i... helt ude i det der lort derude, ja. Det var ham, der ikke kunne tale. Jamen, jeg kan ikke mere, mand. Jeg kan ikke mere. Nå. Vi kan lige tage noget med her på vejen. Jeg tager lige to af hende der, hun skal fyres nu. Ikke dig, du skal fyres. Ja da. Men du der. Hej Ellen. Tak. Jeg overvejer at fyre dig. Jeg prøver at gøre mit bedste, men du er chef. Fyr medarbejder. Jo. Fyr medarbejder. Du gør det godt. Der er bare kommet en, der er bedre end dig. Der er ikke noget helt her. Jeg har bare dårligt med at fyre sådan noget med. Vi har lavet en masse penge på det her kryptus. Eller ikke? Det er billigt, det er billigt, det er billigt, det er billigt. Skal vi bare købe en masse? Bye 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 bye. Vi skal ikke bruge nogle penge i dag. Vi skal sådan set bare chille. Ja, til dagen og ringen i morgen. Sådan. 1120. Hvad nu? Nye by til gæld, jamen det er muligt. Vi skal arbejde mere på den bundegård der i morgen. Eller næste afsnit. Vi skal prøve at se, om vi kan få nogle dyr ind og nogen. Og det vil godt være, at jeg kan lege det der nummer 60 ud. Det er færdigt, ikke? Der er nogle flår i på et tidspunkt, men det ved jeg ikke. Der er en masse møbler her, vi bare skal mere eller mindre skal have solgt, tror jeg. Der er noget at bruge det til. Ja, det er flot panserbas. Der er nogen grund til at holde her, ikke? Jeg er ikke utilfreds, jeg er bare skuffet over politiet. At de er så utålmodige i trafikken, det er færdigt. Møbler herovre i. Så kan jeg dem også få solgt nogen. Så tænker jeg bare, at jeg sælger hele alt det her. Det bliver bare solgt, fordi vi skal ikke udenbart have flere hus lige nu her. Vi skal have leje med bundegården næste gang. Vi skal bare have de hus der til at køre til roligt. Vi skal have nogle gode lejere med fast indtægt. Brug sjælen, inden vi bliver stresset for mavesår og alt sådan noget. Det går hurtigt om, så man skal tænke sig om, hver gang man siger ja til en opgave, for det forpligter jo så meget skidt. Det forpligter jo. Jeg tror, hvis vi kan holde den på de der 10 huse, sådan cirka, så tror jeg faktisk, vi skal have været brugt det til at fra Sara. Vældig tilfreds, ja. Det kunne tænke nemmere at tomme. Vi har den der, og vi skal lige have den der. Så er det vist også det her, ikke det? Bare køre rundt med vandbrug til selv, det er jo. Bare køre rundt med at lave sådan noget. Sådan. Vi har et hus her, vi skal have lejt under. 11.000. 11.050. 500. Det er lidt dyrt. 11.000. Det er stadig dyrt. Kan jeg vide, hvor mange møbler der er stjålet der? Kan jeg se det herfra? Det kan jeg ikke. 10.000. Jeg har kraftigt blivet stjålet møbler. Der er så jolle og blivet stjålet nogle møbler der. Sæt, altså. Vi bliver nødt til at skulle kigge. Jamen for helvede, du er ikke meningen. Tiden er gået.
stort set alt er stjålet. Computerbord, computer. Det var herinde. Vaskemaskinen var der. Men der var jo køkken her. Køleskab og sådan noget. Spisebord og stol. For helvede. Der har været en seng heroppe, ved jeg. Det er bare så meget op ad bakke, det er det. Vi får 11.000 for det før. Nu kan vi få en narter. Det er så fint. Det er virkelig så fint. 20. Lad os se, hvad fik vi med her? Vi har noget sofa i hvert fald. Så kan vi lige prøve at bare lige gøre det lidt mere smooth. Ja. Så har vi, vi har sådan en der. Skal vi gøre sådan her så? Kan vi komme op på 10.000 i hvert fald? Så det kunne have været dejligt. Nu kan du få sådan en cookcast der. Ej, men jeg er så træt. Tænk, det havde jeg kraftigt, men det var godt. Jeg lagde huset uden sigt. Okay, så er der en. Spag og sådan noget udenfor. Jeg er ret sikker på, at jeg også har det med herude. Det er også bare det. Det er revnet væk hele pisse. Vaskemaskinen, det her også. Hvor mange synes bare køleskab, så er det bare tip-top. Der er sådan set de basale ting, som vi plejer her i hus, men vi har ikke noget køleskab. Nej, det har vi ikke. Vi har ikke noget køleskab. Det er ikke noget ved. Fire ting mere kan vi prøve ind i huset. Har vi noget? Vi har ikke. Vi har spisepunkter op der. Så kan man jo sætte den lampe der op på spisebordet. Det ser jeg måske lidt mere rigtigt ud, og så kan jeg tage den stol der og sætte ind til. Ja. Ja. Er det sådan en lille natbord med nu? Jeg tror det er. En lille bitte natbord. Og der har vi en lille bitte vægur her. Ja, ja. Det er vi aldrig prøve sådan. Sådan. Nej. Ja, vi kommer ikke op og får de der 10.000 folk, som vi godt kunne tænke os. Det gør vi ikke. Bornholm-mure. Bornholm-mure, det duer. Sådan. Det er jo tragisk, det her med det sådan der. 8.200, det er, ved du hvad, det er fint. Det er fint herfra. Tag dem. 8.200. Vi tager den der, og vi siger 8.500. Det er faktisk okay billigt. 8.800. Den kører på. 8.200. Og vi skal hjem og sove. Vi skal hjem og sove. Sådan det. Så bør du være med at sove. Vi har lavet minus på 130.000. Så lige ned og se, om vi kan lege det, den der ud. Hvor er det? Kuku. Hvem er der går og sviner her hele tiden? Glas. Det er pis. Plastik. Og pap. Jeg synes, det er fedt med mig. Jeg har også to faste nedbakke. Og den ene her, dem altså, jeg samlet den der med 20.000. Har du ikke gjort det? Se, så har vi 110. Og der er en der er lejt der. Forhåbentlig. Jeg har lidt travlt, men det har jeg sådan set også. Jeg tilbyder 9 dage. Jamen, det er fint. Det er helt fint. Det er faktisk, jeg vil gerne lege huset sammen. Kan du skrive det? Det kan jeg tro. Jeg skylder mig alt, hvad jeg kan. Jeg siger, at jeg er for hus, jeg ikke har. Jeg siger, at kryptus. Vi købte 1110, den er slet ikke peget op ad. Spændende. Spændende, spændende.
Jeg kører lige et par dage, og så vender lige tilbage her, for så ser vi lige, hvad den ender på, den her, mens den er inden den vender. Og så sætter vi alle penge, og så ser vi, hvor mange penge vi har. Jeg har selvfølgelig tjent lidt penge inden, men når det er sagt, så synes jeg, at vi investerer 400.000 i det, og så må vi lige se, hvad vi får ud af det, når jeg sælger det. Så vi ses lige, tror jeg. Og den er nede lidt meget, ikke? Nå, lige for at få afsluttet den her video, det har nok kørt i en uges tid herinde i spillet. Også kryptos, de er ikke kommet så skide langt op. Tværtimod, så de falder rigtig meget. Og hver gang de har været der langt nede, så har jeg bare købt nogle nye. Ikke solgt de gamle nu, så nu har vi 1342. Så hvis de lige nogensinde ruller op i, lad os bare sige 2.000. Jeg har set dem op i 2.500. Så tror jeg, vi har 4 eller 5 millioner. Men de her spekulationer, de er så småt gang med at falde igen. Jeg ved ikke, om de ryger op igen, eller hvad det gør, om det er bare penge, jeg smidt ud af vinduet. Det må vi tage til den tid. Men så sådan der. Vi er nede på 11 hus nu. Vi har fået de fleste leje hus væk efterhånden. Vi har mange leje hus har vi. Vi har kun så ingen, eller hvad? Det kan passe. Ejer vi 11 hus nu? Jeg har haft den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hvis det giver mening for jer med 11 hus deroppe, så ved jeg ikke. Hvorfor det? Der er ikke nogen her, der ikke er leje ud, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det falder ikke til. Vi har 9 hus, som vi ejer om. Og det siger, vi leger 11 ud, eller har 11 hus på hånden. Jeg ved ikke, om vores stuehus derhjemme, det tæller med, og så over bundegården. Aner ikke. Det er meget mere næste gang. Og færdigheder for bundegården. Jeg er ikke åbnet op nu. Jeg har lige prøvet at lege lidt med noget høns, mens jeg lige render rundt her og venter på de der kryptosmile, og det skulle blive godt. Det er jeg så åbenbart ikke blevet. Men jeg prøver at lege med høns, så jeg har også slået min høns ihjel, eller et stykke af dem. Det ser man død for mig. Så det kan vi lege med næste gang. Men der, vi kan også få får og køer og så videre. Vi har masser af XP her, så vi kan 700, den kan vi i hvert fald få, og så kan vi måske få nogle planter, majs, solblomst og så videre. 200, det var ikke så frygtelig meget, det koster. Jeg ved ikke, om vi skal udvide det, men det koster 500. Der er i hvert fald plads til forbedre en næste gang. Så gå ind og like videoen, og så ses vi bare næste gang. Hej så længe.